Goddag kære følgere. Vi står sammen med Kotsa Cosmo her fra PC Kolding fra Deko. I dag skal vi vise jer det udstyr, som vi har tilføjet til den flotte bil Peugeot 3008 fra 17 år. Og de udstyr, som vi har tilføjet til den bil, kan det også fås til de følgende biler: Citroën, Opel, DS, Fiat Doblo, Toyota og Renault. Det er sådan ser bilen ud nu. Nu skal vi vise jer de ting, vi har tilføjet til bilen. Forudbestemte lysindstillinger, som er en ekstra. Indicator cockpit. Og så har vi tilføjet sådan nogle ekstra farver på bilen, som er blue, copper og red. Her har vi valgt den her farve, som er rigtig smuk. Nu skal jeg vise jer, hvordan man installerer cockpittet. Man kan få en relax mode her og en boost. Som ser sådan her ud her. Og så kommer vi tilbage til den her. Og så ser der meget bedre ud sådan her, synes jeg. Og så kan man ændre også køremoden også på bilen. Man kan køre det i normal og sport også. Og man kan deaktivere den her, hvis man vil have det. Nu skal jeg vise jer også, at vi har fået ekstra drejforlygter på bilen. Drejforlygter her. Og man kan tænde den og slukke den der. Her kan I se, at når man drejer rattet til venstre, så lyser den her side. Og når man drejer til højre, så lyser den her på højre side. Og så slukker den, når man har rattet lige. Nu skal jeg vise jer også den ekstra pakke, vi har fået på bilen, hvor man kan se, om der er fejl på bilen, om den fejler nu, dæktrykket, service eftersyn. Her kan du se, om der mangler luft i dækkene. Og så her skal jeg vise jer, om der er, eller I kan se på jeres egen bil også, om der er, fejl på jeres motor også. Og det her, det er bare for eksempel, for at vi kan vise jer, om der er noget på bilen. Vi har også fået ekstra pakke, som hedder vejstribealarm, hvor man kan se, om bilen kommer over stregerne på vejen, når vi kører med bilen. Så har vi fået sådan en ekstra kørsel på bilen, hvor den kan her kan man se afstændet mellem forkørende bil lang afstændet fartpilot, line assistent. Ja, det er meget bedre for trafikken, når man er ude at køre og sådan noget. Så kan man holde øje med bilerne, forkørende.
Selvfølgelig, vi har også fået parkeringshjælp til bilen også. Og den var heller ikke på bilen. Parkeringshjælp. Blinksystemet. Ikke så. Parkeringsassistent. Parkassistent også. Og så der var PC Calling Kotsa Cosmo, der hjulpet os med det. Og selvfølgelig skal vi også vise jer, hvordan tingene fungerer nu. Her skal vi vise jer, hvordan kan bilen parkere sig selv. Og hvad man skal være opmærksom på. Man kan vælge her 3 indstillinger, og vi kommer til at parkere det i parking i Bors. Her skal man jo vælge, hvilken retning vi skal parkere på, om det er venstre eller højre side. Så blinker vi til højre, så kan bilen starte med at søge parkeringsplads på højre side. Så skal man bare fortsætte stille og roligt lige ude. Her har den fundet en, men bilen siger, at vi skal stadig fortsætte lidt lige ude. Også her kan man sige, at bilens pil viser, at man skal bakke lidt tilbage. Her skal man bakke lidt tilbage. Her står der rettet på auto. Og selvfølgelig man skal stadig holde på bremsen for sikkerheds skyld. Selvfølgelig. Nu siger bilen, at vi skal fortsætte fremad, så den kan placere bilen ordentligt i midten af borsen. Og så her igen er vi tilbage på rattet. Så er det færdigt. Pas på den der. Og så selvfølgelig man skal stadig holde på bremsen, mens tingene er kørende. Tusind tak for hjælp, min ven. Selvfølgelig. Her står vi sammen med PC Calling Kotsa Cosmo. Han har hjulpet os med det hele. Han er en legende.